Hej, det her er Det Nye Kosmos, der lige er udkommet. Det er Martinus Instituts magasin. I det der kan du læse om, hvem Martinus er. Du kan også fordybe dig i vores nye temasektion, som denne her gang handler om Gud. Det er et begreb, som for nogen er lidt svært. Det kan virke religiøst og dogmatisk, men det behøver det ikke at gøre. I bladet her der er der en artikel, som Martinus har skrevet omkring Gud. Der er også et længerevarende interview med den verdenskendte biolog Rupert Sheldrake, som mener, at universet er bevidst. Du kan også læse et interview med Alex Riel om kvantefysik, Gud og Martinus. Har du abonnement, så kan du også gå ind på vores hjemmeside og læse andre artikler. Der er podcast og andre ting. Så rigtig god læselyst.